Godmorgen YouTube. Vloggen starter endnu en gang tidligere om morgenen, og det passer ikke engang. Det virker bare virkelig tidligt, fordi det stadig er mørkt udenfor. Klokken er 4 minutter i 8, lørdag den 1. eller 2. december, og jeg skal også ringe nu med Jakob. Og ja, jeg ved ikke lige, hvad der skal ske i den vlog her. Stadig masser af projekt, eller ikke masser, men kommer altid i hvert fald til at sidde her lørdag og søndag med det. Så filmen den træning her, så må vi se, hvad der sker resten af videoen. Følg med. Det er lidt sjovt her lørdag klokken 8. Man skulle tro, klokken var 5 om morgenen eller sådan noget, fordi der er så dødt. Man skulle tro, der bare var en lille smule liv klokken 8 om morgenen. Men om lørdagen kan Aalborg godt lide at sove længe. Det kan i hvert fald ikke lide at stå op før 8. Som jeg nok har nævnt, så har jeg fået adventsgaver af en nisse, som jeg ikke ved, hvem er. Og det er i dag søndag den 4. advent, og jeg har fået en ny pakke, hvor der står, at glædelig 4. søndag advent. Mød mig på tirsdag ved indgangen kl. 17.30. Jeg glæder mig til at se dig. Jeg håber ikke, at du bliver skuffet. KH Nissen. Og så har jeg så fået to billetter til Vem og Wellness. Og en masse smarte chokolader. Så jeg fandt ikke ud af, hvem nissen var i dag, men det gør jeg så på tirsdag klokken 5:30 åbenbart. Så længe jeg går og levner derfra, så er jeg glad. Og jeg hader, at jeg ikke ved, hvem det er. Jeg hader det. Men det er også meget sjovt. Håber, I har en nisse derude. Okay, så nissen er kommet, og I har 10 sekunder til at gætte, hvem I troede, det var. For om 5 sekunder, så finder I ud af, hvem det i virkeligheden var. Fuldstændig genial, by the way. Er I klar? 3, 2, 1. Kæft, en makker. I dag skal jeg ned og aflevere opgaven, som vi har arbejdet på hele semesteret nu. Og rigtig meget her den sidste uge. Det er det eneste, jeg sådan rigtig skal i dag. Udover det, så skal jeg træne. Og så har vi en hel læs julefrokost, stort set. Er du klar? Ja. Oh, fuck. Yes! Hej, Anne. Sweet. Kan du ikke lige sige, Anne, at vi har afleveret opgaven? Hvor er det ikke, at så ikke vi har? Så vi skulle lige den her video af med lidt upper body warm-up. Det første er et stræk til brystet. Og det eneste du skal bruge, det er et eller andet, hvor du er hævet fra jorden. Så vi bruger bare en stepbænk her, du kan også bruge en almindelig bænk. Så tager du to små skiver, 1,25, 2,5, lidt lige meget. Så ligger du dernede på bænken. Vi skal noget mere. Samler skulderbladene, alt det du kan. Stræk armene ud over dit hoved i et stort V. Og det du så gør her, det er, at du lader
fokusere på hele tiden at skulderbladene samlet så meget som muligt. Og så lader du ellers bare vægten trække dig nedad. Når det bliver... Jo længere tid du ligger her, jo mere fleksibel og jo mindre hårdt bliver strækket. Så for at gøre strækket hårdere, så prøver vi egentlig bare at... lige nu er der et naturligt svaj i min ryg. Det svaj prøver vi sådan set bare at fjerne. Og det gør jeg ved at presse min ribben ned mod bænken og spænde min mavemuskler. Så egentlig puster jeg bare luften ud og kontrakter min mavemuskler. På den måde, når jeg kontrakter min mavemuskler, så bliver jeg strækket meget mere intenst. Og helt, det er en god idé at have en makker med her, som kan sige, at dine arme ikke skal komme længere ned, men blive i den samme position hele tiden. Så hvis du vil, så kan du også stretch and release, så at sige. Så lige nu svejer jeg ryggen, så går jeg fra svejer ryggen til at ikke svejer ryggen. Svejer ryggen. Ikke svejer ryggen. Svejer ryggen. Ikke svejer ryggen. Så ved at hele tiden stretch and release strækket, så kan du gøre det 10 gange. Og så er det et sæt. Og når du ligger der, så læg vægten stille og roligt ned. Og kom stille og roligt ud af strækket. Så det var første stræk til brystet. Gør det mening? Godt. Det næste stræk, det er også til bryst. Det er også til lats. Grunden til, at Jakob og jeg laver den i dag, det er fordi vi kører som første øvelse overhead press. Og så synes jeg, at den her giver god mening. Så du finder en pull-up stang. Sætter hænderne over. Og det eneste du gør her, det er egentlig bare at lade dig hænge. Og samme princip som før. Hvis strækket bliver for nemt, så kontrakter vi bare vores abs. Nærmest presser vores ribben ned mod gulvet. Og på den måde så øger vi strækket her. Og virkelig fokuserer på at have hovedet igennem. Ligesom i toppen. Ligesom som om at du er i toppen af en overhead press. Så her. Strækker. Så jeg kører hele tiden den her stretch and release teknik her, hvor jeg gør strækket større og releaser stille og roligt. Og stille og roligt. Kom stille og roligt ud af strækken, når det er. 10 dybe vejrtrækninger for at stretch and release her. Jeg har ikke de der håndvægte. Jeg henter lige der. Løb! Ja da. Jeg er også for meget. Det er for meget. Den næste. Hvad hedder den her? Push up to T. Ingen anelse. Spine. Stretch. Ja, T. Ja. Den er stjålet direkte fra begge, den her. Så tager jeg har noget 4 kilo håndvægte her. Og det er sådan nogle aerobic håndvægte. Fordi vægten skal ikke være særlig tung, men det skal være sådan, at hænderne ikke går på gulvet. Så 10 reps her, og et reps her sådan herude. En push-up. En god idé at have meget spredte fødder, for at du kan holde balancen her. Så en push-up. Og her stræk i brystet. Skulderen ikke for langt over her, men bare lige sådan i over. Vertikalt her. I en push-up den anden side. Push-up. Så i alt er det 10 push-ups
Og 5 bliver det så til hver arm. Næste øvelse. Det næste er lying side raise. Den her rammer alle muskler omkring skulderbladet, bagskulder, lower mid trap, rhomboids, all that good stuff. Alle de muskler, som skal være spændte for, at vi kan holde en oprejst ryg. Så du har en let 4 kilos igen her. Ligger på bænken, armhulen godt i her. Og så har jeg brystet frem hele tiden. Strækker armen så meget jeg kan. Og så kører jeg den altså bare lige op. Spænder herop, fokuserer. Jeg slapper ikke af herop. Ah, det er dejligt. Nej, jeg spænder alle muskler omkring min skulderblad, min bagskulder, alting. Og så stille og ned. Omkring 4 sekunders negativ her. God time under tension. Ah, spænder. Så holder den lige til kun i toppen. 4 sekunder ned. Og så bare en kontrolleret bevægelse op. Virkelig fokusere på, at jeg ikke kollapser her. Altså, at jeg ikke holder brystet frem. Hele tiden have brystet frem. Herude. Stræk armen. Seks til ti gentagelser her. Begge sider selv. That's slang though. Så lad os lave... hvad hedder den? Y handcuffs. Så du ligger på maven her. Ja, kan du se mig? Ja. Så ligger på maven. Håndfladerne ned mod jorden her. Du kommer så meget til at ramme de håndvægte. Håndfladerne ned mod jorden. Hovedet ned mod jorden. Op. Halvvejs. Her vender vi håndfladerne opad. Om, så det ligner, at vi er i håndjern. Når vi har dem her, så laver vi lige en lille back extension, lige for at trække skuldrene tilbage. Lige for at strække brystet og den forreste del af skulderen. Releaser. Halvvejs vender vi håndfladerne igen. Ned. Op. Så en rigtig overkropsopvarmning. Jeg har lige en rigtig opvarmning, før vi har noget til rotatorkoppen. Vi ser alle i motionsenderne stå og lave dem her med håndvægtene. Det er en super god øvelse. Det er dig med det, når du står sådan her. Det kan godt være, at du får noget blod ud i skulderen, og du bliver lidt varm. Men du arbejder, du træner ikke rotatorkoppen særlig effektivt. På vægten her. Den kører mod tyngdekraften, fordi der er ikke noget. Det eneste, der trækker i den, det er tyngdekraften her. Så vægten går den der vej. Og det du egentlig prøver at lave, når du laver den her, det er, at du prøver at få kraft roteret den vej. Giver det mening? Så hvis det var et kabel, så ville øvelsen give mening, fordi at så vil der blive trukket i din hånd den her vej fra, og ikke så der vil blive trukket horisontalt i stedet for vertikalt. Det er det, jeg prøver at sige. Så stop med at lave den her, medmindre det er et kabel. Den her kan du sagtens lave. Den er fin. Det er den, vi prøver at lave nu. Bare lidt mere støttende, så vi sætter foden på bænken her. Røven så godt ind som overhovedet muligt. Placerer albue på knæ. Brystet frem. Prøver at lukke. Vi åbner ikke op sådan her, men vi prøver at lukke ind her. Og så roterer vi ellers bare op, til vi har hånden i en helt vertikal position. Der ned her, stille og roligt. De øvelser her, det er ikke nogen du skal skynde dig med, det er nogen du skal tage dig god tid med, for det er opvarmning, og vi arbejder med små muskler her, som kræver meget time under tension, tid under stress. Så dem her plejer den er hård, plejer at køre 15 reps. En anden opvarmning, hvis du skal køre ryg. Nu har jeg vist nogle rimelig push-prægede opvarmningsøvelser, fordi Jacob og jeg skal køre push dag i dag. Men pull-aparts,
Band Puller Parts. Så du tager et, en elastik, og så kører du. Holder ikke albuerne bøjet, men stakt helt. Og albuerne skal være konstante hele tiden. Og så fokuserer jeg egentlig bare på at samle skulderbladene. Og prøve at contract alle muskler. Fra bagskulder til traps til rhomboids. Alting omkring dine skulderblade. Her kører jeg 15-25 reps. Fordi range of motion er så kort. Og fordi det er nogle små muskler, som kræver meget time and attention. Godt. Okay, en mere til når du... Den kan du sådan set køre på alle opvarmningsdage, men det er face pulls. Normalt, jeg kan bedst lide dem i kabel, men nu er vi lige inde i det her crossfit rum. Så vi bruger det vi har, så... hvis det er kabel, så bruger jeg ræb, eller så bruger vi ringe eller T-Rex til at lave dem. Så det første jeg gør, det er at samle mine skulderblade, og så trækker jeg albuerne så højt jeg kan, så overhovedet muligt. Der. Stille og rulle ned. Lad vægten trække mine skulderblade fra hinanden, men jeg lader mig ikke krumme sammen. Jeg har stadig brystet fremme hele tiden, selvom at jeg lader vægten trække mine skulderblade fra hinanden. Så når jeg skulle bare trækker vægten højt, albuen højt. Holder den lige et splitsekund i toppen, det vil sige her. Omkring 15 reps i den her. Nå, anden sidste øvelse her hedder Cuban Press. Jeg viser jer to variationer. En, som den ofte bliver lavet med stang her. Og grunden til, at jeg laver to variationer af den, er fordi jeg bryder mig ikke om den her med stang. Så jeg kan bedst lige gøre det med håndvægte, så jeg viser jer lige begge to. Så holder sådan, at mine arme gerne skulle være 90 grader, når jeg har dem. Min overarm horisontal. Så jeg kører den op her. Roterer og presser ned her, roterer og ned, op, roterer over hovedet, op, her, roterer. Hele tiden hold albuen her, den må ikke falde ned sådan her, albuen skal hele tiden være i den her, eller overarmen skal hele tiden være i den her horisontale linje, roterer. Jeg ved ikke hvorfor, men mine skuldre bryder sig ikke så meget om, når det er stang. Så jeg kan bedre lige at gøre det med håndvægte. Samme teknik gælder her selvfølgelig. Op her, roterer rundt, op. Igen, rigtig god idé at have en makker med, som kan fortæl dig, hvis din overarm begynder at falde lidt ned, så kan jeg lige give dig et cue. Hold din overarm op, for sådan lyder alle træningsmarkere. Præcis. Godt. Så aller sidste opvarmning her. Vi skal jo ind og presse i dag, så Jacob og jeg har en push workout, bryst, skulder og triceps. Så det vil ikke være en rigtig opvarmning uden lidt push-ups. Så du kan lave almindelige push-ups, og du styrer også selv. Hvor bredt du kører dem. Jeg kan bare pleje at køre dem rimelig neutralt. Så vi kører bare op her. Hvis du vil være lidt mere advanced, så laver du clapping push-ups. Så de ser bare sådan her ud. Udvikler lidt mere kraft, lidt mere eksplosivitet. Så hvis jeg laver, eller hvis vi laver almindelige push-ups, så er det 10-15 gentagelser, og hvis det er clapping push-ups, så er det max 6 gentagelser. Grunden til, at det kun er 6 gentagelser, det er, fordi clapping push-ups fokuserer på at udvikle så meget kraft og få så meget højde på, som overhovedet muligt. Så håber I kan bruge nogle af øvelserne til noget, og have en skide god overkropstræning næste gang. Ses!